Motel 6. Jeg er sikker på, at der er kaklak. Åh, oh, der er kaklak lige der. Det kan du ikke. Puh, den er meget tryg. Ham der. 6 kroner. Åbenbart sin egne små. Nummerplader her. Lige se. Det her også, det her mand. Det holder vi. Det skal der her. Kom, kom, kom. Det er svært at se, men kæmpe stor bule. Toppen af pickup trucken. Lige se. Kæmpe store biler her. Og sådan en lille bitte bil, som større som en C1 herovre. Det er vores. Ja, så tilbage igen. Vi skal lige over have en pind.